Okay, ro helt roligt der. I remember tears streaming down your face when I said never let you go. When all those shadows almost killed your light. I remember you said, don't leave me here alone. But all var du for vild, var du for vild. Wow. Hvordan? Det var så god. Ja, så meget autoritet også. Hvordan kan du være så skælvende ja. Nervøs, før du gør det der? Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Jamen, jeg er jo bare sådan lidt. Ja. Kæmpe ja. Fedt. Hold da op.